People say I'm no good. Han har altid betydet meget for mig. Når vi var sammen, så var det som intet umuligt. Ja, vi kunne bare det hele. Vi var meget forskellige. Han var meget sådan stille dreng. Og jeg var mere sådan den snak. Vi havde det i hvert fald godt sammen. Og jeg kan tydeligt huske en gang, hvor at vi fandt et hus. Jeg tror, det var i vores hjemby. Vi har været 28 år gamle. Og det var selvfølgelig min idé, det var det som regel. Sådan de der lidt forbudte ting. Og han gik altid med. Hver gang. Jeg kan huske en gang, hvor han tog mig tilbage til huset. Du ved, det hvor vi altid legede som børn. Og jeg havde næsten helt glemt det. Jeg havde næsten glemt, at det stadig eksisterede. Vi har fundet det her sted. Vi har forladt det hus og gjort det til vores. Vores historie, det er vel, at det er vel så mange andres historie. Vi var forskellige. Han var lidt mere rastløs, end jeg måske var. Hvad sker du? Du kan da ikke bare efterlade mig! Efterlade? Prøv, kan du ikke være lidt glad på mine vegne i det mindste? Har du overhovedet tænkt på mine behov? Jeg kommer hjem igen. Ja, du kommer hjem igen. Og så har du en eller anden billig tøs med dig, som får dig til at glemme alt om mig. Og jeg havde virkelig ikke håbet, at du ville være så egoistisk omkring det. Hvor kæft, for tog jeg fejl, mand. Det er slut. Du kan ikke efterlade mig! Jeg er gravid! Selvfølgelig er du gravid. Hvis du tager afsted, hvor skal jeg så tage hen? Hvad skal jeg gøre? Er det talt, min kære, så er jeg ligeglad. Selvom det var svært at acceptere, at han ikke ville være en del af mit liv mere, så man kan sige, at jeg overbeviste mig selv ligesom til at sige, at det skulle ikke være os mere. At det havde været den her teenage-romance, det måtte jeg ligesom acceptere. Jeg kunne ikke bare... Ja, sådan var det. Så i går... Ja, hvad kan man sige? Den, altså... Det startede vel egentlig okay, som første lørdag i måneden, når man har masser af penge på kontoen. Og... Men alligevel, så gik det bare skævt. Altså, det gik helt skævt på. Ja. Det var helt åndssvagt. Hun tog mit tøj, og der stod jeg. Det eneste, hun ikke havde taget, var min frakke. Så stod han der. Jeg fik øje på hende. Og der vidste jeg bare, at der kunne jeg mærke,
Men jeg havde ikke helt glemt min følelse. Jeg ville bare give ham et kram. Der er ikke noget at sige til, at han blev befindet. Jeg stod jo nøgenagtigt. Jeg vil nok se, jeg har ikke brug for en psykolog. Altså, jeg er jo ikke en blotter. Jeg er jo ikke nogen blotter. Thank you.